sammen og velkommen tilbage til Fokusberg. I dag skal vi have gjort den lille mark klar, vi har lige foran os. Og den skal vi have harvet. Og så skal vi have sået på den. Og jeg har egentlig tænkt mig, at vi skulle prøve med noget kartoffel. Jeg ved ikke, om det er verdens dårligste idé, eller om ideen egentlig er god nok. Grunden til, at det kunne være verdens dårligste idé, det er, fordi sådan en kartoffeloptager, den koster jo penge. Og dem har vi faktisk ikke ret mange af. Og vi skulle egentlig også have en skærne spare på dem. Så derfor ved jeg ikke, om det er en rigtig god idé at sætte til at sætte kartofler i dem. Men det vil jeg lige spekulere over, mens jeg har den i hvert fald. Det starter vi lige med. Når vi lige kommer om. Den er egentlig gødet, som den skal være. Og tre gange. Og det er jo det, der skal til for at give det bedste udbytte. Så det er faktisk gået rigtig godt med det. Så må vi se, om vi lige kan få det her til at gå op i en højere enhed. Så skal vi nok lige have noget fuel slice slået til. Sådan der. Hvis det virker som om, at jeg ikke lige helt kan huske, hvor mine knapper de sidder henne, så er det faktisk rigtigt nok. Jeg har faktisk lige fået anskaffet mig sådan et side panel. Og det er jo helt nye knapper, jeg skal til at lære. For jeg har fået mappet det hele om stort set. Så nu har jeg et side panel med omkring 25 knapper på. Så har jeg et joystick med 15-16 knapper på. Og så har jeg mit rat med gearstang, hvor der også er en del knapper på. Så det kan jeg sagtens slå vild i. Det kan sagtens være, der går nogle episoder, hvor at jeg nok ikke lige altid er helt klar over, hvor knapperne de sidder henne. Men det skal jeg nok forlære. Og det er faktisk rigtig fedt med med det her sidepanel, eller sidepanel, hvis vi skal snakke engelsk. Det er faktisk rigtig godt. Så må jeg så håbe, jeg kan lære at bruge den, når jeg skal til at køre med frontlæser og alle sådan nogle ting. Fordi der skal jeg lige trykke på en knap, og så skal jeg lige holde en anden knap inden, når jeg skal forlænge en arm på en Manitou, eller hvad det nu lige er. Se, der lavede jeg allerede noget forkert. Men det kommer jeg til mange gange. Men det kunne jeg nok sagtens, inden jeg fik den. At køre lige, det kan jeg godt se, det kan jeg overhovedet ikke. Men det er jo sommer udenfor. I det virkelige liv. Og det kan man jo faktisk ikke ret godt se, når man går ud og kigger på vejret. Det er ikke ret sommeragtigt i hvert fald. Så hvis vi så lige kører ned her i stedet for. Det er ikke ret sommeragtigt. Men derfor har vi det fri alligevel. Vi har det sommerferie stort set alle sammen. Lige nu, eller så var det i hvert fald ikke længe inden vi har det. Og det er jo rigtig fedt. Hvis man altså ikke heller vil på arbejde og holde ferie. Jeg elsker at gå på arbejde, men jeg vil også gerne holde noget ferie. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Og så når vi har haft den her mark her, så tror jeg faktisk, at vi skal til at så igen. Over på mark nummer 5. Og det er så den, vi har forpagtet. Den er vi simpelthen nødt til lige at skal have noget afgrøder i. Den er ret stor, og den giver et rimeligt udbytte. Så skal vi have den her sået. Og så vores lille græsmark, hvor sejn den er, den tror jeg faktisk, at vi sælger. Og se om vi kan få lidt penge for den. Det er nok ikke alverden, vi kan få. Men kan vi da bare få lidt, så er det jo også en hjælp til at betale vores gæld. Fordi jeg bliver ved med den her let's play. Indtil
pengene er betalt. Det er det mindste, jeg kan gøre, synes jeg. Og så har jeg en idé om en ny let's play på et nyt map, selvfølgelig. Selvom det map her, det er fantastisk godt. Det er helt vildt godt. Og det er faktisk, og jeg ved faktisk ikke, om det godt kan risikere at blive en lille smule kedelig at se på. Men jeg har jo en let's play kørende med Seasons mod. Den er jeg faktisk ikke blevet så glad for. Jeg synes marken er alt for stor, og man skal bruge alt for meget work, og man laver ikke så meget selv, og man kører kun på omgange, og det er jeg ikke så vild med. Jeg synes det er lidt sjovere at have marker på størrelse med den her. Lidt større måske, hvis man har nogle større maskiner, end vi har lige nu. Men de maskiner vi har her, de passer faktisk rigtig godt til det område vi kører i her. Men få lavet en let's play med et map, hvor markerne de er til at komme over i løbet af en episode, synes jeg ville være fedt. Og så følge årstiden. Og så i stedet for at starte fra bunden af, så tror jeg at jeg vil lave en lille historie om at man køber en gård. Det gør man jo nu om dagen. Så køber man jo en gård, og den er jo ikke fuldstændig tom for hverken dyr eller maskiner eller nogen ting. Det kan sagtens lade sig gøre at finde en gård i en rimelig størrelse, der er til at komme til for penge, hvis banken lige var med. Så det er egentlig min plan. Det er at lave en let's play, hvor vi ikke starter fra bunden af, og hvor markerne de har en størrelse, som er til at komme over i løbet af kort tid. Fordi bare på det map her, det tager mig jo en hel episode at så en mark, og det synes jeg godt kan virke en lille smule kedeligt at se på. I hvert fald hvis det var mig selv, der skulle se på det. Nu ser jeg jo ikke min egen video, men jeg kunne forestille mig, at det ikke er verdens sjoveste. Så det er egentlig min plan. Og hvis der er nogen, der har nogle idéer eller nogle kommentarer til et eller andet, så kom med dem. Så må vi se, om det er noget, vi kan bruge til noget. Og så må vi jo lave et spil sammen, hvor I også kan få lov at bestemme, hvad der skal foregå. Det har jeg været inde og undersøge. Det er der andre, der kan lave. Så kan jeg det nemmere. Håber jeg. Det burde ikke være det helt stort. Men men så man kan komme med idéer til, hvad vi skal lave i løbet af de her episoder her. Og det kan da blive rigtig sjovt. Så nu er vi faktisk allerede snart færdig med marker. Det tog jo ikke lang tid. Nu mangler bare forærerne. Og det tager nok snart lige så lang tid som resten. Der er lidt mange gange, vi skal vende. Det må vi jo så bare gøre. Sådan. Nej, jeg skal ind og se, hvad de her sådan kartoffeloptager, de koster. Og så må vi se, om vi ikke skal lave en episode, hvor vi tager nogle kartofler op. Det kunne da være rigtig sjovt at prøve. Lidt en langtrukken proces, hvis vi ikke har den her sådan kæmpe store selvkørende, hvad hedder den, Grimme, eller hvad hedder den. Men mindre kan jo også gøre det. Så kan vi jo selv køre og gøre det hele. Det er jo lidt det, der er planen i hvert fald. Ikke fordi jeg synes ikke, det koster så meget i det her spil her, at have de her workers, som alle folk de klager over, er så dyre. Det synes jeg ikke er så slemt faktisk. Men det er der nogen, der synes, at det er voldsomt dyrt. Men lad nu dem om det. Så må vi jo bare tjene nogle flere penge jo. Sådan. Men den her episode her, den udkommer først midt i næste uge, tror jeg. Så er det selvfølgelig nemt at love, at I bare kan skrive. Men uanset hvornår I skriver og hvordan I skriver, så skal jeg nok love at svare på det hele. Så skriv endelig, hvis der er et eller andet, der kan gøres anderledes end at gøres bedre. Det skal være en oplevelse for os alle sammen. Og det er det kun, hvis vi alle sammen bliver tilfredse.
synes simpelthen, det er genialt med det her sidepad, at den her knap, jeg hæver og sænker med, den sidder lige ved min finger. Det gjorde den også næsten før. Og nu er jeg nærmest et helt arsenal af knapper siddende her foran mig. Det bliver sjovt, når vi skal til at køre med noget skovmaskiner på et tidspunkt. Det håber jeg, vi skal. Fordi der er jo nogle af dem, man godt kan bruge to controls. Hvad skal man kalde det? Hvad skal man kalde det? To joysticks. En i hver side. Og det har jeg jo faktisk nu. Sådan ved jeg ikke, hvordan den lille her på det her sidepanel, den er godt nok meget lille i forhold til... Jeg har sådan en Logitech Extreme 3D. Det er faktisk et fint joystick. Der er nogle af knapperne, der måske godt lige kunne trænge til at få en smørelse, eller hvad skal man kalde det, som ikke lige reagerer sådan, som de skal. Så får de bare en hug med. Så plejer de virke. Så med vold kommer man jo langt, når man har gammelt udstyr. Aldrig bare en joke. Man skal ikke ødelægge sit udstyr eller være voldelig over for det. Så holder det faktisk længere. Men jeg håber da, I har haft en god sommer indtil nu, selvom vejret ikke har været med os. Det har i hvert fald ikke været med mig. Vi har været på ferie nede i en campingvogn. Og det har da faktisk været rigtig glad for, at den er vandtæt sådan en. Fordi det har da mildst talt været noget møgvejr. Indimellem. Det har også været godt. Men det, der er langt imellem. Det er der. Men her i mit spil, hvis vi lige går ud og kigger, der kan vi jo se, solen skinner jo. Og det er fedt. Og så man lige kan komme hjem midt i ferien, og så lige spille lidt farming. Lave en video. Det er rigtig fedt. Nu lyder jeg som en rigtig jyde, når jeg siger rigtig fedt. Jeg er også jyde. Ikke fordi der er så meget forskel på jyde og københavner, tror jeg ikke. Eller folk fra Lolland, eller hvad. Og Mikk Øgendahl, ham er der altså ikke ret mange af. Han kommer fra Lolland af. Så lidt forskel må der være for... Lidt forskel må der være på de forskellige... landsdele. Men han er nu for... Han er fin. Han er sjov. Han kan godt sætte og grine af. Nu fik jeg ikke lige det sidste med, men må ikke marken den ved at være lige nu? Det tog faktisk ikke lang tid, det her. Så det er mit nye panel, der kan gøre det her med, uden at ryste helt vildt meget på hænderne. Så er det, så kan man dreje rundt og kigge. Nu skal vi have fundet et godt sted til den hav her. Så skal vi bare påstå, at det var et godt sted, den stod, og så sætte den der igen. Det kan vi da lige. Sådan. Så skal vi ud. Det er den knap der. Så behøver jeg heller ikke at styre med musen mere. Nu skal jeg ind igen, kan jeg se, fordi jeg har ikke fået den sænket. Det gør vi der. Jeg kan styre hele skidtet herfra faktisk. I stedet for at bruge musen. Sådan. Ind igen. Så kører vi over og sætter den her. Men nu skal vi have fat i en såmaskine. Sluk. Ud. Nu skal vi over og have fat i den her over. Jeg kan godt se, at det er lidt svært at styre med den her. Den er helt sprit ny, så... reagerer den faktisk ikke lige så godt, som den måske burde. Den skal lige være en lille smule slidt i gummi, før man kan lave noget mere glidende. Jeg skal faktisk ind og se, hvor bred vores sprøjt den er, for det kan jeg faktisk ikke engang huske. Og noget jeg lagde mærke til, er jo lige på en anden map og lave nogle test på, da jeg skulle sætte det her joystick op, det her sidepanel. Der synes jeg faktisk, at fordi der brugte jeg jo lige nøjagtigt den her såmaskine her, for at sætte det op. Og der lagde jeg faktisk mærke til, at hver gang jeg går det, så virker det. Se,
hvor den lagger nu. Det er helt afsindigt. Og hvis det ender med, at den bliver ved med at lagge sådan, så må jeg køre ned selv. Og det er ikke noget, vi skal bruge en masse tid på, så vi ses om et øjeblik. Så, nu fik jeg langt om længe solgt vores såmaskine og fik købt den anden. Nu håber jeg, at dele nemlig ikke den her, den gør det samme. Det burde den ikke gøre. Man kan se, at den er fuldstændig magen til, den er bare meget mindre. Eller gør den det også? Jeg håber ikke, den gør. Det ser godt nok ud, som om at den hakker en lille smule i. Det gør det godt nok. Det var vist meget bedre. Lige sæt den der ned på en, så jeg også har en chance for at følge med. Jeg er jo ikke helt ung her. Op med den. Og den har vi ingen korn i. Det er lidt noget møg. Nå. Vi må tage det, som det kommer. Men lad os nu håbe, at det var den her sådan såmaskine, der var ved at ødelægge spillet for os. Det er ikke her, vi har korn. Det ser det ikke ud til. Jeg kan nok give dem, der står meget der i den. Ja. Yes. Først brug for at fylde mit redskab. Det er egentlig også lidt det, jeg prøver på. Jeg kan godt tænke mig lige at vide. Mig der. Det er lige, der bruger en okay, det der. Der står ikke noget om mig. Jeg er virkelig tæt for anden gang i dag, og det er mystisk. Vi ligner. Og ser billedet også så mærkeligt ud. Nå, det kører det her. Hvad gør vi? Vi venter lige et øjeblik. Nu tror jeg lidt, jeg har det. Jeg kan ikke få åbent det cover der. Det kan jeg. Men hvis jeg nu trykker, kan jeg så heller ikke mere. Der er. Så viser den, der er 0 seed og 0 fødelser. Selvom det ser ud, som om der ligger noget. Nå. Vi prøver at køre hen og se, om der kun er fertilizer. Det er der sikkert, men så har vi da gjort et forsøg. Så er der ingen, der kan sige, at vi ikke gør noget. Så må vi se, om det er det samme. Der er bare heller ingenting af nogen ting. Nå. Så må vi finde på noget andet. Så må vi ned og have andet noget. Den her såmaskine, den kan ikke fertilize samtidig, så der er ingen grund til, at vi henter noget af det også. Den kan lige parkere der. Så en såmaskine, så den ikke står med tryk på. Sluk på den. Så må vi over have fat i den her oven, så det kan komme forbi de pinde. Den der. Eller grov, han skal hoppe helt op på traktoren. Hvad foregår der nu? Der er noget her med mit kamera op og ned, kan jeg se.
der ikke er helt som det skal være. Nå, men du er da heldig at starte med at tro med at sige, at det bliver nok sådan en test et eller andet. Op og ned. Det der, det blev jeg skør i hovedet af. Så prøver vi lige igen. Det var jo selvfølgelig en opsætning, der ikke var, som den skulle være. Det må vi så se, om den er nu. Hvad skal vi vælge? Vi er nødt til at vælge en lille tipvogn. Vi skal ned og handle noget korn. Og den her, den kigger jo ikke bagud af bakken. Så jeg lige tryk der, og så kan jeg kigge nedad. Det er jeg ikke gjort galt. Ud af den. Tryk igen. Og attach. Ind. Og fremad. Sådan. Ja, nu er jeg selvfølgelig ikke sikker, at I fik det hele med, men mikrofonen den sagde jo hele på mig. Nå, men vi er i hvert fald på vej ned at hente noget korn, som vi kan få fyldt i vores silo. Det var jo ikke nødvendigt, inden den her anden såmaskine, den brugte jeg faktisk ikke i alverden. Men nu kører vi ned og henter noget, så vi har lidt at bruge af. Vi skal jo bruge en hel masse over på den mark derovre. Det bliver så kun med den her sådan lille 3 meter såmaskine. Det er da ikke noget, jeg kan ved. Så må det tage lidt længere tid. Det var da træls, der var faktisk fint den store der. Rigtig fint den der. Og jeg læser, at han har skrevet inde på moddet, at den havde nogle issues, som han jo selvfølgelig ville rette. Efter kort tid, og det var i 4. måned, så han må holde lang sommerferie. Hvis hans kort tid det er fra 4. til 8. måned. Vende mig til det. Det skal jeg nok vende mig til. Kan vi ikke nå det mellem de to biler der, hvis vi lige skynder os lidt? Det kunne vi. Så skal vi have den her plante strategisk. Ja, det kan lige her et sted. Det må være der. Så kører vi herover og holder klar. Nu går vi ind og taler med manden. Og hvad skal vi købe? Hvad skal vi købe? Skal vi købe 2.000? Det må vi hellere. 2 styk. Det gjorde det egentlig. Eller hvad foregik der? Nej. Jo. Gjorde vi da. Det var en mærkelig kameravinkel, der er kommet på mit spil, synes jeg. Sådan. Og sådan, og så hvis vi lige markerer den yderste derude, så får vi også lige på, hvordan vores frontlæsser den står. Så burde det være til at ramme. Omkring 0 og omkring 0. Så burde vi køre lige ind og ramme. Så er det bare lige, om jeg kan dumpe det her op i den vogn her. Den vil være med til det.
Ah, det ville den jo. Fantastisk. Uden jeg skulle trykke på noget eller nogen ting. Det er simpelthen den bedste mod. Ah, det er det ikke. Men den er ret god i hvert fald. Om man kan se ned i bunden, hvor meget den hælder til de forskellige sider. Det synes jeg, det er rimelig vigtigt. Så er der gafterne, de bliver i den stilling, som man har sat dem i. Det ved jeg ikke, om de gør på en ny frontlæsser, men de gjorde ikke på de gamle i hvert fald. Det, så skal jeg lige trykke på at kigge herned af. Det må være der afsted, så retter vi lige op igen og går ud. Det var da grov så god jeg er til at ramme med den vogn her. Så er vi undervejs igen. Håber jeg. Og nu er jeg lige nødt til at køre herind ad bakken. Nej, så kan lige den her op, når vi kører op gaden. Så skal vi huske at blink. Og så skal vi huske at kigge, om vi kan komme under broen herinde. Ved GOG, der fik jeg lige en ordentlig en over Sengadus. To tons på nær en liter. Hvor den så end er blevet af. Men det er jo nok det, det har jeg nok spildt i det jeg har fyldt. Pyt med det. Den ene liter, den overlever vi nok. Det er med om vi overlever og så med en 3 meter såmaskine. Jeg har ikke været inde og kigge, hvor bred vores sprøjt den er. Det skal jo gerne passe med sprøjtspor. Selvom det kun lige er i for af jer. Min tanke er egentlig, i stedet for at skal ligge og køre kartofler i hele mark og køre for af jer med kartofler, som jeg helt sikkert vil komme til at knuse en hel del af. Så ved jeg, at der er mange af de undlærer bare lige hjørnerne. Men jeg tror faktisk, at at jeg vil så korn i hele forår. Så kan vi så ikke blive rundt også, og det er bakken her. Så må vi se, hvordan vi tipper. Det er jo også helt nyt. Så det kunne godt være den her. Det var det ikke. Så fik vi da også tændt noget lys. Så er jeg tilbage igen. Og nu tror jeg, at det lykkes. Det gjorde det også. Joysticket er egentlig et eller andet sted sat op. Eller sidepanelet er sat op til farming, når man får den. Men der er sat to knapper op til til at dumpe, og det kunne den ikke finde ud af, om den skulle det ene eller andet. Så nu gik jeg ind og satte den op til at bare dump. Og dump on ground. Så er jeg da sikker på, at jeg fik den til at læse af. Men det resulterer jo nok i, at jeg nok nogle gange vil komme til at læse et eller andet af et sted, hvor jeg egentlig ikke burde. Men pyt med det. Så samler vi det op igen. Nu skal vi over med den her. Nu har den sat ind. Sådan. Og sluk. Og de høns der, de larmer da så frygteligt meget. Så skal vi over have fandt den her. Det kan vi godt hoppe ind her over i den her side her. Sådan. Thank you.
Så prøver vi at starte op. Den ville egentlig have... Open og Close Cover var faktisk på den samme knappe som at dump. Så den lavede jeg også lige om. Så nu er der spændt på, om jeg kan pille det af. Det ser det ikke meget ud til. Hvis jeg nu hopper ud, hvad så? Hvis jeg nu sænker den, skal nok være med at bruge alt for meget tid på det pjat. Det kan vi ikke. Det må være de her såmaskiner her, der er et eller andet. Det var lige meget. Nu bakker vi i hvert fald henunder. Og så må vi se, om den overhovedet har tænkt sig at fylde noget i, eller om vi har offeret 1800 kroner på ingenting. Puh, have fertilizer 0. Yes. Og nu fik vi vores liter tilbage. Så starter vi. Der kunne være 1000 liter i. Nej, nu alligevel er her, skulle jeg så ikke lige rende om og lukke den her. Men jeg skal lige gøre det. Sådan. Så skal vi egentlig bare om på marken. Og det er jo nemt, den er jo lige her. Og hvordan gør vi nemmest det? Det gør vi vel nemmest ved at køre herover og starte, så behøver vi ikke at stikke snod ud over vej hver gang. Sådan der. Og så skal vi lige have 3, 6, 9, 12. Nu skal jeg til at regne igen. Nu skal jeg til at regne igen, hvordan vi får det her til at gå op. Det gør vi jo nok ved at køre med en halv. En halv. Ja, det ved jeg ikke, om den kan, den her maskine her. Det kunne den anden jo ikke. Ej, jeg må heller lige save inden. Nu har vi alligevel brugt så meget tid på at lave ingenting i dag. Nå, det var ikke den. Tak for det. Det var heller ikke den. Det var den der. Men jeg vil egentlig gerne lige se det omme fra bagsiden af. Det var egentlig den forkerte side, den der. Sådan der. Og så skal vi vel nærmest ikke bruge markøren. Skal vi det? Skal vi det? Skal vi det? Nej, jeg tror ikke, vi skal. Det skal vi ikke. Ned med den, så prøver vi at læse det ud af. Ja, ja. Sådan der. Til det med at køre lige, hvor det kan, den trækker simpelthen med en traktorskæv. Simpelthen slet ikke se noget her. Hvor jeg skal køre hen eller nogen ting. Vi prøver.
prøver her. Tre, fire og en halv. Så må jeg jo skulle lave et sprøjtspor nu. Fik sats på det. Nå, den kan da køre halv stærk her med den her lille såmaskine. Med så mange knapper, fordi det er begrænset hvor meget man lige skal bruge tastaturet faktisk. Så der er ikke noget med de her maskiner her, de overlapper faktisk sig selv så meget, at den sletter det ene af mit sprøjtspor. Det tror jeg faktisk, at den gør. Nej, det gjorde den faktisk ikke. Nu skulle jeg sådan set kun lave en halv, det kan jeg ikke. Jeg bliver skigånd. Skigånd! Det kunne være, man skulle have tvillingehjul. Oh. Der røg en skilt. Det var heldigt, det ikke var en realistisk serie. Det er blevet så moderne med at lave realistiske serier, så det tror jeg faktisk også, jeg vil gøre, når jeg er færdig her og laver min Seasons serie. Den tror jeg, den vil jeg lave realistisk. Så godt som det nu kan lade sig gøre i et spil. Det er... spillet sætter jo sådan nogle grænser jo. Sådan er det. Det var sådan set det, i den ende. Så kører vi ned i den anden ende og gør det samme. Vi starter med en halv. Der er sten, den går nok lige. Må ikke det var en autosave, der lige havde lyst til at komme i spil der. Nå. Ej, klokken også over 6, hva'? Jeg er nødt til lige at blive færdig med det her. Men det kan jeg egentlig se på tiden, at det kan godt blive knæven faktisk. Hvis vi skal holde os inden for en rimelig afspændingstid. Men lad os nu bare lige køre det her færdigt. Og se om jeg kan gøre uden at vælge flere skilte. Det er ikke sikker. Jeg lover ingenting. Det kan ellers lige være frækt at have tvillinghjul på, synes jeg. Men så bliver traktoren nok bredere end såmaskinen. Det er jo nok heller ikke så smart. Thank you.
så skal jeg lige have lavet de her sprøjtspor, de var der. Den har tænkt sig at køre. Jeg ved ikke om det er derfor jeg kan køre så lige, fordi traktoren rent faktisk hjælper mig med. Det kunne det godt være. Så er jeg nok nødt til at få startet helt lige. Hvorfor den her, den ikke hvorfor den ikke selv hejser op og ned? Det går den store da. Den er så heller ikke ret god på mange andre punkter. Ved at være der snart. Ej, det har jeg nok gjort helt galt det her. Jeg har startet med en halv, og så har jeg startet med sprøjtspor. Ved du hvad? Det går nok. Det er vores egen marker. Og hvorfor biber den sådan? Det skal den nok. Nå. Men med det vil jeg sige tusind tak fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses igen i næste episode. Hej så længe.